Vi kan jo starte med at præsentere os selv. Jeg hedder Clemens, og jeg er manuskriptforfatter. Thomas Vollmer, komponist. Jeg hedder Jens Hellemann, og jeg er kapelmester. Kapelmester? Er der nogen, der er blevet skudt, eller hvad? Nej, det betyder bare, at det er Jens, der styrer musikken. Nå, bro, du kunne da bare sagt, du var DJ. Er man blevet fin på den? Nu er det så din tur. Fortæl os lidt om dig selv, Jason. Jason? Hvad, har du ikke engang styr på karakteren, eller hvad? MC Premens. Det er Ebbertslund Gangsteren. Navnet er Jason. På Amager, der kaster de Ason. I Lunden bruger vi os den anden hånd. Med aftræk og fingeren til splatgun. Splatter, splatter, strimmel action. Ja, han er sgu da meget sjov. Det er også meget fedt med en, der kender miljøet jo. Ja, ja. Men kan du synge rent? Har du aldrig hørt om autotuner? Syng i min motherfucking mikrofon med jeres musical pis, mand. Hvad tror du selv, de ville sgu da få totalt gøjseren nede på grillen, mand, hvis de hørte Jason synge? Har I slet ikke forstået, at jeg er gangster for Lunden, eller hvad, hvor der er bandeskyderier, graffiti på togene, og gatsene går pop-pop som champagne-galop, mand? Tror I måske, jeg vil sælge min røv til jeres sangersøren i psyko-cirko-sellout-shit der, mand? Hallo? Hvad fuck er det for noget? Børnearbejde, mand. Er det bang Bangladesh, det her, eller hvad? Det kan godt være, at du kan tage Jason ud af Albertslund, men du kan sgu ikke tage Lunden ud af Jason, mand. Og jeg siger dig, jeg kommer aldrig til at spille andre steder end på forbrændingen der, mand. Og så her på løden, mand, så stod jeg på skateboarden ude ved gaden. Ja, Nælland skulle da meget godt. Altså, i det mindste, han har haft tændt. Ja, men helt ærligt, dreng, kan vi slippe sådan tosseløst ind i Tivoli? Sag i Tivoli? Får man så også turpas? The motherfucking musical. Hallo? For Lunden der.